hvor vi nu skal videre til et Facebook-opslag forfattet af det socialdemokratiske folketingsmedlem Kim Aas, der skriver, at det, citat, det er bekymrende, at der er sket et så voldsomt skred mod et parti, der åbent anfægter det demokratiske politiske system, men bruger det til at fremme deres agenda. Og det siger han jo altså som kommentar til, at det tyske parti AfD har fået en betragtelig valgsucces i 2 tyske delstater. Han fortsætter i sit opslag med at skrive, citat, demokrati er ikke noget, vi blot har som en selvfølgelighed. Det skal beskyttes og udvikles hele tiden. Spørgsmålet er Alternative für Deutschland en trussel mod demokratiet? Jeg synes jo, at AfD er en trussel set på den måde, at når man har et parti, som jo er den tyske sikkerhedstjeneste, er blevet kaldt en trussel, fordi den forsøger på nogen måde at undergrave det demokrati, vi kender i dag, så er det jo selvfølgelig en trussel på sin vis. Men det betyder jo ikke, at man ikke skal anerkende valget, fordi det skal man. Det skal man som politiker lytte til. Men jeg er da bekymret, når man ser et parti, som direkte har nogle hvis man læser deres valgprogram, ting, som bestemt ikke er i lyset af det demokrati, som jeg står vagt for. Mm. Og du har jo ret i, at efterretningstjenesten har været ude og erklære Alternative für Deutschland som et højere ekstremistisk parti, der kræver overvågning. Men i forhold til, at de direkte skulle undergrave selve demokratiet, altså hvordan helt konkret skulle de gøre det? Ja, nu skrev jeg heller ikke, de undergraver det, som jeg det sagde du bare lige før. Som jo er mit egen personlige view på det tyske valg, som jeg går meget op i Tyskland som tysklærer. Men min bekymring er, når jeg har rejst i de her tidligere øststater, og man mærker en frustration af mange forskellige årsager. Det er både historisk, men det er så sandelig jo også, fordi man jo retligt kan sige, at der er nogle velfærdsting, som man stadigvæk er bagefter, når man kigger på Tyskland som sådan, og så Vesten og Østen. Men når man så vælger at sætte stemme på et parti, som selvfølgelig kommer med nogle lovninger på, at hvordan man kan ændre det, og alt bliver godt, hvis man stemmer på dem. Det er jo fint nok. Det er jo det, vi politikere nogle gange tyrer til. Men man ved, og samtidig har en leder og et partiprogram, som direkte forsøger at undergrave eller underminere den form for demokrati, som jeg står vagt for. Altså et demokrati, hvor man har ret til at have ytringsfrihed, at man kigger på, at der er religionsfrihed, at der ikke bliver set på bestemte grupper med tanke på, at de skal smides ud, eller de ikke hører til i et bestemt område, så kan jeg godt blive bekymret for, om det parti så også har den styrke eller de rigtige midler til at være en så stor del af et tysk samfund, som AfD jo nu har vælgernes ord for, kan man sige. Mm. Men det her, du nævner, religionsfrihed og ytringsfrihed, det er jo politiske uenigheder, fordi at der er jo ingen, der går ind, altså der er i hvert fald ikke nogen nævneværdige partier, som går ind for en absolut ytringsfrihed. Og det, at man har et andet syn på ytringsfrihed i en politisk modstander, det er jo ikke undergravende eller underminerende for demokratiet. Altså, I har jo selv valgt en grænse, også en ny grænse for nylig i Socialdemokratiet, hvor at koranafbrændinger blev gjort ulovlige. Så igen, altså fordi at en politisk modstander har en anden politisk holdning end dig, hvorfor føler du dig så kaldet til at skrive, at demokratiet skal beskyttes? Nå, men det skriver jeg jo, fordi det skal det. Vi har jo set... Men hvorfor giver det her anledning til at skrive det? Et demokrati, det er jo noget af det sværeste at holde, ved lige, hvis ikke man også samtidig arbejder på det konstant, at man lytter til vælgerne, at man beskytter de værdier, der ligger i et demokrati som vores. Man kan sige, det er man simpelthen nødt til. Og man har jo set både... under det lige afholdt Europaparlamentsvalg, at man ser nogle partier komme ind med nogle værdier, som i hvert fald ikke set fra min side af, og det er jo helt legitimt at sige det, at det mener jeg ikke, at de ikke beskytter de værdier. De tværtimod undergraver nogle af dem, forstået på den måde, at de ikke nødvendigvis
ser, at man skal have et demokrati med de rettigheder og de muligheder i samme omfang, som jeg går ind for. Når det så er du fuldstændig ret i, at vi i Socialdemokratiet selvfølgelig også har været inde og lavet nogle ændringer på det, men det er jo netop det med, at man til tider er nødt til at beskytte demokratiet, også den ytringsfrihed, der ligger, fordi ytringsfrihed i sig selv er jo en rettighed, vi skal passe rigtig godt på, men den har jo også en betingelse af, at man kan ikke bare sige altid og gøre altid, hvad man vil, fordi det er jo ikke at have en frihed eller rettighed, så misbruger man den jo, og det er jo det, som jeg kan være bange for, at Alternative für Deutschland, at de siger et, men har nogle tanker i deres valgprogram og i deres ideologi, som ikke nødvendigvis stemmer overens med det, som et demokrati i Tyskland og i Europa er i dag. Men bare lige for at forstå, altså bare fordi de har nogle værdier, du ikke bryder dig om, hvorfor skal de så ligesom leve med at blive kaldt en undergravende eller en underminering for demokratiet som sådan? Jamen, ja, nu er det selvfølgelig også det der undergravende. Det skrev jeg ikke. Man kan sige, hvis vi ser det på den måde, som også det tyske sikkerhedstjeneste har kigget på, så er det her med, at når man har et parti, som på den ene side jo legitimt er valgt, og det sætter jeg ikke spørgsmålstegn ved. Man skal altid lytte til vælgerne. Det er vælgerne, der har krydset, og det skal vi altid lytte til og respektere. Men når man så samtidig har et parti, som politisk ikke lægger skjul på, at nogle af de ting, som vores demokrati i dag indeholder, dem synes de ikke nødvendigvis er de rette. Altså det her med, at der skal være plads til alle, selvfølgelig inden for nogle grænser, det skal der være, at der skal være ytringsfrihed igen i et helt andet lys, end det jeg sagde. Det kan godt være, at mit parti, og det står jeg ved, har været inde og lave nogle ændringer også på det område, men fra Alternativet for Deutschland, hvis I læser det, så handler det jo slet ikke om, at man skal have mulighed for at ytre sig på den måde, og det skal i hvert fald ikke være alle, der har den lige ytringsfrihed. Der går man så ind og skiller dem meget mere direkte ud over en koranafbrænding, men går ind og siger, at visse grupper af samfundet og visse borgere skal ikke have den ytringsfrihed, som jeg værner om. Men er det ikke nærmest en i hvert fald potentielt større trussel mod demokratiet, at regeringsbærende partier og medlemmer heraf går ud og kalder andre legitime partier for underminerende for demokratiet, på grund af nogle holdninger, de ikke bryder sig om? Jo, det kan man jo godt sige. Jeg tillader mig, som sagt i mit eget lille opslag, at ytre bare en bekymring omkring, at især de tyske unge vælger at stemme på et parti, som jeg, uden at jeg skal gøre mig på nogen måde klogere eller bedre eller noget som helst, fordi det er jeg på ingen vis, men som jeg tror, som jeg også skriver i nogle af mine kommentarer til folk, der jeg er ret sikker på, at mange af de mennesker, som stemmer på AfD, stemmer på partier, som i bund og grund måske nogle gange har nogle antidemokratiske tankegange i deres ideologi og deres partiprogram. At når folk stemmer på dem, så handler det ikke om, at de på nogen måde er væk fra det hvor demokrati, er det, de er antidemokratiske? De rettigheder, de kender og sådan noget. Så er det et protest imod, at man har nogle politikere på nuværende tidspunkt i Tyskland, som folk ikke føler sig lyttet af. Og så stemmer man jo på et partier, som man føler lytter til en. Og det skal man altid respektere. Men man skal også være forsigtig med med de partiers indflydelse. Fordi hvis man kan have partier, der direkte bruger nogle demokratiets spilleregler til at få magt, og så samtidig have en ideologi og et partiprogram, som ikke tager demokratiet seriøst på den måde, som jeg ser det, eller vil endda undergrave det. Men hvordan er det antidemokratisk? Det betyder ikke, at jeg gerne anerkender det. Det gør jeg til enhver en tid. Men man må godt være forsigtig, og man må godt være observant på, og det er man jo også i Tyskland, og så sent som i går sad jeg så tyske nyheder, at man jo, det kan man jo have alle mulige holdninger til, men man i hvert fald også der er bange for at lukke dem ind i det Kim Aas, jeg er lige nødt til at holde fast i, for du siger, at du anerkender dem, men med den anden hånd, så når du lige fortalte dig varm, så inde midt i det hele her, så får du også kaldt dem antidemokratiske. Hvad er det konkret, der er antidemokratisk ved Alternative für Deutschland? Jamen, som sagt, jeg ved ikke, om du har læst deres partiprogram, men i deres partiprogram, så kan man nogle steder
vil jeg være så færm, at man kan nogle steder, så kan man udskifte for eksempel ordet immigrant med ordet jøde, så får man i hvert fald mange, altså kan man mærke 30'ernes vingesus på en rigtig uhyggelig måde. Og samtidig har de jo også sagt, at hvis de får magten, så vil der være en politik, hvor at visse grupper i samfundet skal ikke have lov til at være i Tyskland længere. Det skal simpelthen ud af landet på rekordtid. Og det er for mig ikke et parti, som jeg tror er det rette for hverken Tyskland eller for andre lande. Okay. Når du taler om, at demokratiet skal beskyttes, så vender du over til at tale i meget generelle termer. Altså det skal det altid, siger du. Skal demokratiet også beskyttes mod Socialdemokratiet? Ja, selvfølgelig skal det. Altså, et demokrati skal jo beskyttes for alle politiske partier, som kan have magten til at forandre. Og det gælder jo også Socialdemokratiet. Hvis vi af urensagelige årsager lige pludselig skulle blive meget antidemokratiske eller ønske nogle forandringer, som går imod det, som demokratiet er bygget op omkring i det danske velfærdssamfund, så skal Socialdemokratiet selvfølgelig også under lup. Det er vi heldigvis ikke, og det forventer jeg bestemt heller ikke, vi gør. Men ja, der er ingen partier, der i den forstand er hellige for at skulle kigges efter. Sagde Kim Aas, medlem af Folketinget for Socialdemokratiet.